come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Endnu en gang er det ikke min verden, det handler om, men jeg har inviteret en gæst i studiet, og det er hans verden, vi skal tale om her den næste halve time. Gæsten, han er politiker, han er musiker, og hans navn det er Kim Christiansen. Velkommen til. Tak skal du have, Stig. Og Kim, du er jo en mand, der har lavet mange forskellige ting igennem din karriere. Du er født i Slagelse, og så er du havnet i Maja, hvor du bor i dag. Hvorfor er du havnet i Maja? Jamen, det er jo mange omveje, kan man sige, for det er rigtigt. Jeg har født i Slagelse, jeg er opvokset omkring Roskilde, boet i Hedehusen i mange år. Men det handlede lidt om kvinder. Jeg rejste på det tidspunkt som handelsrejsende rundt i det meste af Danmark, og det førte jo en vidt omkring, og der mødte jeg en pige på det tidspunkt, som skulle starte på noget skole i Randers, og så, så blev det en lille lejlighed i Hobro. Jeg fandt og flyttede ind i, og ret hurtigt fandt jeg noget i Maja, og der har jeg så været i snart 30 år. Det er jo imponerende. Men det er de der kvinder, det kan jo føre en alle mulige steder hen. Det var også en kvinde, der førte mig til Randers. Det er jo noget frygteligt noget. Ja, sådan er det. De kan flytte rundt på en. Da du var handelsuddannet og kørte rundt og solgte ting, hvad var det, du tog rundt og solgte rundt omkring i Danmark? Jeg solgte papirvarer, postkort, gavepapir, alt inden for den genre, popplakater. Vi er næsten inden for samme branche. Jeg er uddannet boghandler oprindeligt, jo. Jamen, jeg har muligvis besøgt dig i tidernes morgen. Det kan være, det var meget af det klientel, vi besøgte. Det var jo boghandler. Senere gik vi så ind i sådan noget som isenkrambranchen også, og begyndte at sælge gavekort til dem. Det var jo naturligt, at man kunne sælge et kort sammen med en gave frem for at skulle sende dem over til boghandler. Så der var sådan lidt brancheglidning på det tidspunkt. Og det var noget, du beskæftigede dig med i mange år? Blev du ved med det, indtil du gik ind i politik? Jeg starter faktisk som 20-årig med at rejse rundt som sælger, og stopper som 27-årig og får så job inden for industrivirksomhed. Ja. Og fortsætter så min karriere der, først som hvad skal man sige, som medarbejder, specialarbejder, blev så senere i samme firma indkøbschef efter 5 år, og på det tidspunkt køber jeg min egen forretning. Det er jo en meget sådan lang historie, og der bliver isenkrammer. Men sideløbende med alt det her, så kører musikken jo altid et eller andet sted i baggrunden. Ja, fordi det er et eller andet sted, så er du vel typen, der altid har fulgt, hvad det er, du har drømt om, og hvad du gerne vil gøre undervejs. Og man kan sige, musikken har du fra barnsben af faktisk, ikke? Jo, altså jeg kommer ud af en familie, hvor jeg altid har sunget og spillet meget. Min kære morbror sad jo på de små caféer inde i Nyhavn og spillede med Bent Werner, Ulla Pia og hele den der... Nok af danserkunstner. Ja, hele den der generation. Ikke? Han var ret dygtig på en harmonika. Så det har altid nok... Det ligger nok lidt i vores gener i familien. Vi kan godt lide at synge og spille. Og det var så først, da jeg omkring 20 år, jeg begynder sådan at tænke det professionelt. Jeg vandt sådan en landsdækkende amatørkonkurrence tilbage, der hed Popstar 1979, og det var jo faktisk sådan, kan man sige, datidens X-faktor. Man rejste rundt på Tivoli-pladser med sådan en indspilningsvogn, og så var der nogle numre, man kunne vælge at gå ind og synge til. Og jeg valgte så Disco Tango, kan jeg huske. Og, godt Tommy Seebach-nummer. Lige nøjagtigt. Ja. Og vandt så den aften der, det var nede, jeg kan huske, det var i Køge. Jeg var nede til Svende og Lotte. Og kom så videre til semifinalen, det skulle så være i Holbæk. Og der vandt jeg Sørme også, og fik et det var sammen med, i samarbejde med Akai, kan jeg huske, og vandt sig et stævnlæg der, det var jo fantastisk. Og selve finalen, det var så ved Ambofesten i Hobro, og det er jo lidt pudsigt, at ringen så slutter, at man ligesom bor der i dag. Ja. Og det var, jeg kan huske, det var med Flemming Bamse Jørgensen som overdommer, og de skulle så spille et stort telt op om aftenen. Så det var egentlig der, jeg sådan blev lidt tændt på, at det kunne da egentlig godt være spændende måske også at prøve at dyrke det lidt mere. Men det har altid været noget, du har lavet i fritiden, ikke? Ved siden af dit arbejde. Det her jeg har desværre nok aldrig rigtig haft modet til at leve som professionel musiker, fordi det er jo vanvittigt svært i Danmark. Der er mange, der forsøger det, altså hutler sig igennem på forskellige vis, ikke? Men så har jeg nok også altid haft for mange bolde i luften.
på et tidspunkt, som jeg var inde på før, så køber jeg jo så tilbage i 87, køber jeg min første isenkramforretning. En gammel Sumborg i Mariager, og flytter så senere til Hadsund, og har jo så egen forretning, kop- og kandebutik, faktisk frem til 2005, hvor jeg bliver valgt i Folketinget. Ja, det er jo en helt anden historie, vi skal frem til på et tidspunkt, men jeg skal lige høre først, hvem inspirerede dig, som, da du var musiker og ung og gerne ville frem, fordi nu sidder vi jo her i en kopi af Elvis Presleys hus. Havde han nogen indflydelse på dig? Jamen, altså Elvis har jo altid været det helt store ikon. Man kan sige, på den danske scene, der var det jo meget sådan nogen som Thomas Helmig, der var han jo, da han kommer frem, Michael Falk. I starten var det sådan noget som Sneakers og de der... Ja, Sanne Salomonsen, Rusted Kreuzfeldt, det var jo samtidig med, at vi begyndte at lave vores band dengang, som det første band, det hed Råkost. Det var faktisk ikke det første, der var faktisk et, der hed Mandrake. Jeg spillede sådan et heavy rock. Mandrake, og der er et eller andet sjovt omkring det der orkester, fortalte du lige, inden vi gik på. Ja, jamen det er jo en fantastisk historie, fordi det var jo et... Vi ville jo gerne lyde som AC/DC og alle de her store heavy navne. Og jeg sang jo op i et toneleje, hvor jeg slet ikke kan komme i dag. Det færreste kan egentlig, når de bliver ældre, komme i samme toneleje, som de kunne, da de var unge, ikke? Slet ikke, fordi jeg nu har jeg ikke røget i 8 år, men jeg havde jo, ellers havde jeg jo røget hele mit liv, faktisk. Og det må man nok indrømme, det er jo ikke det bedste for en sangstemme, ikke hvis du skal synge facet. Men det fantastiske ved det her orkester var, at vi havde nogle sjovt tid sammen, alle de her gutter, og vi lavede en del demo-indspilninger. Og på forunderlig vis, så er de altså havnet nede ved et pladeselskab i Tyskland, som jo har et ret stort marked for heavy rock. Og der bliver jeg så kontaktet for, det er nok et års tid siden, af vores guitarist dengang, en fyr, der hedder Ole Hamilton, som er tegner og maler, og udover han så også spiller. Han spiller ikke så meget mere, men det gjorde han i hvert fald dengang. Han skrev det meste af vores materiale. Og så siger han, jeg er blevet kontaktet af nogen, de vil gerne sende alle vores gamle demoer ud. Så de er faktisk her for en måned siden, der er de udkommet i Tyskland, på, både på CD og på vinyl. og det er jo altså, det er jo lidt sjovt, ikke? At det er indspillet i 81, ja. Det her. Og nu står vi her og skriver 2015. Og det er lavet som demoversioner, og så dukker det lige pludselig op. Ja, det blev rimelig remasteret og så videre, ikke? Men så lige pludselig dukker det altså op, og nu kommer det så ud i Tyskland. Ikke? Så næste gang, du skal til Tyskland, skal du til at skrive autografer måske? Nej, det ved man ikke. Det tror jeg nok ikke. Men det er da fantastisk. Men, har du selv fået en kopi af de her ting? Ja, det har jeg. Det, har jeg. Og, det er da sjovt at se. Det er lidt sjovt, og det er selvfølgelig også sjovt at høre, ikke? Og jeg tænker, gud, fri mig vel, ikke? Jeg kan godt forstå, at samtidig ens forældre måske, de blev drevet lidt til vanvid, ikke? men det er spændende, og det holder inden for genren, så holder det faktisk fantastisk godt i dag, så det er sjovt at høre. Imponerende. Og det kan vi jo desværre ikke lige vise i programmet, men vi skal lige se et lille klip her fra det band, du har i dag, der hedder Party Patrol. Der har vi sådan en lille 30-sekunders video, som kommer lige nu. Jeg vil bare lige sige, at efter kaffen, så er der dans til Party Patrol. That's all right, mama. That's all right for you. I'm a rockabilly rebel from rib to toe. Here comes my baby. Here she comes now. On a night like this, a peppermint twist. Kim, hvordan opstod ideen med Party Patrol så? Jamen, den opstår jo faktisk for efter alt det her år, hvor man ligesom har prøvet. Jeg udsender min første CD faktisk i 90. Altså solo-CD? Solo-CD. Du lavede to solo-CD'er, ikke? Ja, jo, det gjorde jeg. Jeg lavede den her, som bare hed Kim C. Og den var blevet indspillet nede i Airplay nede i Aarhus. Det var Lars Alsing, som var producer på den, og som havde studiet. Som var jo tidligere forsanger i 8000 C. Og vi indspillede det hele dernede. Jeg havde selv skrevet alle sangene og tekster osv., og den udkom på EMI, hvor Jan Brass Thomsen, som havde sit eget Fox Records nede i Aarhus, på det tidspunkt havde jo solgt sit selskab og var blevet repertoirechef, som det hed dengang, ja. på EMI. Og jeg fik kontrakt med dem, og det var fantastisk, og det gik jo derudad, og ja, så skete der så det, at Jan ikke blev der så længe, og der kom nye
koste til, kan man sige. Og så har man glemt lidt af vejen. Eller? Ja, vi var faktisk i gang med at indspille plade nummer to, eller CD nummer to, og nåede at indspille tre numre, og så sagde de, at måtte jeg gerne beholde, fordi de ville ikke forlænge kontrakten. Okay. Så, det er så ikke usædvanligt, kan jeg så indskyde, jeg kommer fra pladebranchen, så du er ikke den eneste, der oplever det første ting. Men det, sådan er det jo, fordi, også fordi det er jo altid musik, det er jo subjektivt. Vurdering af de mennesker, der sidder og lytter på det, og nogen kan altså lide moren, og nogen kan lide datteren, og sådan er det jo bare. Ja. Men efterfølgende laver jeg jo så et band, der hedder Tears for Genie, hvor det så bliver engelsk materiale, sådan amerikansk West Coast, sådan meget Tom Petty-agtigt. Ja. Og Lars Alsing er stadigvæk producer, og vi laver det i hans studie. Og den udkommer så på, på Scanbox i 87, tror jeg det er. Ja. Nej, slået røv, 97, ikke? Så ja. Der går lige nogle år der, hvor jeg bruger tiden på dels til at spille en del live, og så få skrevet noget engelsk materiale. Og så er det 2000, du stifter Party Patrol? Ja, så cirka omkring lige i 98-99 begynder jeg så at tænke i Party Patrol. Og det kommer egentlig ud af, at jeg elsker jo at stå på en scene. Jeg elsker at underholde, jeg elsker at komme ud og spille. Og der må bare sige, at når man kommer med sit eget materiale i Danmark, der skal der være drønheldig for at brænde igennem nåleøje. Og virkelig komme ud og spille. Vi var selvfølgelig rundt og spille, og vi spillede jo, man kan sige meget af det, det var jo en god øveaften, for vi spillede jo alt for alt, lige fra 10 mennesker, og så var vi heldige at komme med på nogle festivaler, hvor vi af gode grunde, der var jo et naturligt publikum, og de var der jo ikke, ved Gud, ikke for vores skyld, men der var der lidt folk at spille for. Og så tænkte jeg bare, nej, nu vil jeg lave det her ultimative rock and roll band, også fordi nu sidder vi i de her omgivelser på Graceland, og det er jo altid det, mit hjerte dybt set har lagt i den gamle 50'er og 60'er rock and roll. Så vi fandt en buket af, synes jeg selv, gode sange, som vi så valgte at prøve at fortolke. Men det, der egentlig var ideen med, det var, at det skulle være dansebart. Vi lavede 16 numre, og det var med tremands blæsersektion på. Og ja, vi var 8 mand, når vi tog ud at spille. Og det må jeg sige, der fik vi faktisk en del at lave med det orkester til sådan større firmaarrangementer. Og det er også et flot setup. Altså, det må man sige. Og det var jo, altså der var jo knald på. Så det havde vi faktisk en del succes med det. Jeg husker, vi var med rundt på noget, der hed Sommerrock, og spillede også med det her orkester. Det havde sådan en sjov oplevelse, fordi de skulle også forbi Hadsund. Det her sommerrock sat op, og det år, det var så i 2000, hvor Brødrene Olsen havde vundet Grand Prix'et. Og vi var sådan mere eller mindre, vi lå sådan midt på aftenen der, som sådan god underholdning. Og så var Brødrene Olsen jo selvfølgelig det helt store trækplaster. Men så sker der det sjove, at de så bundet af en gammel aftale, og kommer og siger til mig, at det er, når vi kommer til Hadsund, tror du, det er muligt, vi kunne lokke jer til, hvis nu vi byttede? Så siger jeg, hvis det er i orden med arrangører og så videre, siger jeg, så kan jeg nok lukke drengene til det, fordi selvfølgelig var det det. Så vi prøvede faktisk til en havnefest i Hadsund at have Brødrene Olsen som opvarmning. Det er skønt. Ja, det var helt fantastisk. Var de gode nok som opvarmning? Ja, det fungerede ret fint. De havde i hvert fald trukket en hulens masse mennesker ned på havnen. Så det var fantastisk at prøve det. Ja. Og det er jo, altså, det der er med musikken, det er, at jeg har mødt utrolig mange mennesker. Vi var på en turné også, det var Mathias Fardini, ikke, hvor Amin Jensen, kan jeg huske, var i sin vorden. Det var det, han sådan begyndte at komme frem, og han var konferencier. Og så siger jeg til Amin der, kunne du ikke tænke dig, han spiller jo en formidabel bluesharp. Jeg siger, kunne du ikke tænke dig at være med på mundharp på et nummer? Så han spillede så mundharp på Honky Tonk Woman. Så det var sådan lidt specielt. Og der var vi opvarmning for Sweetheart, skal jeg huske, på sådan en længere turné rundt i sommerlandet også, så jeg har mødt fantastisk mange dejlige mennesker gennem musikken, selvom jeg aldrig har opnået at blive en stor stjerne, som jeg måske drømte om, da jeg var 20 år. Ja, men så er du jo nået så meget andet, fordi du havde jo også, jeg ved ikke, om du har haft altid, interessen for politik. Hvordan opstod den? Jamen, den opstår jo egentlig ved, at jeg har altid interesseret mig for, hvad der sker rundt omkring mig, hvad der sker i samfundet, og på et tidspunkt, så det starter egentlig lidt lokalt, fordi på det tidspunkt er min datter, som de yngste datter, som lige er blevet 17 år. Ja, du har tre døtre, ikke? Jeg har tre døtre, ja. Jo. Og Frederikke her var på det tidspunkt 2 år, og der var problemer med daginstitutionspladser i Mariager på det tidspunkt. Og jeg
involvere mig så lidt i det her, ikke, og skrive nogle læserbreve og gå lidt ind i det. Der tv to Østjylland, kan jeg huske, de kommer sådan og siger, nu må du altså interviewer borgmesteren og alt det her, ikke, fordi ja. Vi kunne ikke forpasse vores børn. Så du stod frem som ham, der protesterede mod de der forbandede politikere? Lige nøjagtigt, ikke? Og altså, tilbage i 97 melder jeg mig aktivt ind i Dansk Folkeparti, og det er nok meget på grund af på det tidspunkt på grund af indvandrerpolitikken. Ja. Senere er det jo noget af det, jeg beskæftiger mig allermindst med i dag i Folketinget, men det startede med en protest. Men det startede sådan med en protest, og så kommer der jo selvfølgelig nogle borgere hen til mig, og så siger Kim, hvorfor stiller du egentlig ikke op til kommunalbestyrelsen? Vi mangler sgu en, der sådan kan råbe lidt højt. Ja. Så der kommer jeg faktisk, der stiller jeg op til Folketinget der. Eller jeg slår op til kommunalvalget i 2001. Og det er der, du så skal vælge et parti og vælge så Dansk Folkeparti? Fordi jeg var medlem af Dansk Folkeparti. Det var du, okay. Det havde været siden 97. Ja. Og det var så på grund af indvandrerspørgsmålet? Ja, det var på grund af deres indvandrerpolitik. Ikke? Jeg tænkte, det vil jeg godt støtte med et aktivt medlemskab. Ikke? Men da du melder dig ind, var du så aktiv? Fordi de har jo deres møder og sådan ting. Var du aktiv til at møde op, eller var du bare sådan en medlem, der bare sørgede for at betale sin kontingent? Jeg havde været til nogle forskellige møder, hvor blandt andet Pia Kærsgaard havde været og tale og sådan noget. Og jeg involverer mig sådan lidt mere og mere i det. Begynder også at komme lidt i en lokal forening. Og der sker jo så også det på et tidspunkt, at dengang der var Dansk Folkeparti jo ikke, der havde vi jo ikke så mange medlemmer, så vi var, jeg kan huske, Langeå, Sønderhald, Nørrehald og Maja af de fire gamle kommuner. Vi var sammen om en lokalforening. Ja. Og der sker så det på et tidspunkt, har vi så mange medlemmer i Maja, så de opfordrer mig til at starte en lokalforening i Maja. Og det er jo også det, jeg slutte i slut 90'erne. Ja. Og det gør jeg så, og stiller som sagt op i 2001 til kommunalvalget, og bliver så valgt ind i byrådet i Maja. Hvordan var det så lige pludselig, at ikke være ham, der stod og protesterede, når der skulle lukkes børnehaver eller andre ting og sager, og så være den, der sad og er med til at træffe de her? Nogle gange skal man jo træffe nogle kedelige beslutninger som politiker, som man godt er klar over, at der ikke er ret mange stemmer i, men det er måske det, der er nødvendigt at gøre. Jamen, altså, hvordan var kontrasten? Jamen, den var jo voldsom. Ja. Fordi da jeg starter i byrådet der, der er jeg jo totalt rebel. Næsten imod alt. Altså, om ikke andet så bare for at være imod. Og så finder jeg egentlig ret hurtigt ud af, at det er jo egentlig ikke sjovt. Jo, det kan da godt være sjovt, men jeg opnår jo ikke noget ved det. Nej. Så ret hurtigt begynder jeg egentlig at tænke over, hvis jeg vil noget med politik, så er jeg på en eller anden måde også nødt til at være kompromissøgende og prøve at skaffe nogle resultater. Og så må man så ind imellem omvendt også sluge nogle piller, som man ikke er så glad for. Så det begyndte jeg egentlig på at komme så ind og havde møder sammen med Venstres byrådsgruppe, og de var jo de største på det tidspunkt, Venstre og Konservativ. Husk, vi var 10, og Socialdemokratiet var 5. Og begynder så at blive sådan en del af en flertalsgruppe, ikke? Og skal selvfølgelig nikke til nogle ting, men begynder faktisk også at få nogle af mine egne ting igennem. Så det var egentlig ret spændende, og på et tidspunkt så bliver jeg så kontaktet af vores ledelse på Christiansborg, som siger, om ikke jeg kunne tænke mig at forsøge at stille op til Folketinget. Jeg havde forsøgt lidt i 2001, jeg havde Hammelkredsen, men jeg tror, det var mere sådan, for lige så snus til det, ikke? Ja. Og i 2005 får jeg så det, der hed Grenaa-kredsen dengang i det gamle Aarhus Amt. Ja. Og bliver jo til alle så store overraskelse valgt ind i 2005, 8. februar. Så jeg har faktisk 10 års jubilæum lige om lidt. Jamen, tillykke med det. Jo, tak. Hvordan var det lige pludselig at gå fra så at være aktiv i kommunalpolitik og så til at stille op til Folketinget, som jo var noget helt nyt? Og du kendte selvfølgelig måske lidt til Pia Kærsgaard og de andre ledende folk på Christiansborg. For det, man kan sige, Dansk Folkeparti, som jeg ser sådan lige udefra, så er det 3 personer, der er et eller andet sted, umiddelbart måske den der 4, hvis man skal have Søren Espersen med også, ja. Men det er jo sådan meget topstyret i hvert fald, ikke? Hvordan er det sådan lige at komme fra kommunalpolitik, hvor du måske selv har kunne styre tingene i et vist omfang, og så skulle ind i en folketingsgruppe, hvor at der sidder nogle mennesker, der har været i gamet nogle år, og måske ved mere om, hvordan man lige skal gebære. Så jeg hørte Pia Kærsgaards foredrag for et lille års tid siden, hvor hun fortalte om, hvordan hun fandt ud af, at man skulle snøre sig for egentlig at få ting gennemtrumfet inden for politik i Folketinget. For det er jo ikke så lige til. Det er det ikke. Og da jeg kom over i Folketinget og skal starte det over for det første, så er det er jo helt surrealistisk. Ikke? Man står over det her kæmpe hus og står foran den store trappe og skal altså ind her.
og er faktisk lige pludselig en ud af 179. Og der vil jeg sige, at det kan andre selvfølgelig nok bedre udtale sig om, men jeg havde det sådan, at jeg var nødt til at være ydmyg over for den opgave. Det kunne ikke nytte noget, jeg kom og prøvede at vælte det hele. Fordi der er mange ting at lære, når man kommer i Folketinget. Og jeg vil faktisk sige, at hele den første periode, det er sådan en eller anden form for læreperiode. Når du siger første periode, vi taler ikke om de første 4 år, vel? Jo, næsten 4 år, ikke? Altså det blev så kun 3 år, den første. Der var jo så valgt allerede igen i 9, må det være, ikke? Ja. Men sig mig en ting, så det vil sige, det du bruger tid på, det et eller andet sted at sætte dig ind i, hvordan er det, alle tingene foregår, og hvordan er det lige, man sørger for at få gennemtrum for ting, fordi i Folketinget, der er det jo endnu mere udbredt grad, hvis man skal have noget gennemtrum, for så er det vigtigt, at man samarbejder med de andre, og nogle gange bider i det sure æble, ikke? Jo, men så har det også lidt at gøre med, når du starter i Folketinget, hvad er det for opgaver, du egentlig får af partiet, og jeg blev så retsordfører. Og Peter Skaarup på det tidspunkt var formand for retsudvalget. Så jeg lavede alle arbejdet, stod der i salen og knoklede, og Peter Skaarup han tog al pressen. Ja, god fordeling. Det synes han jo i hvert fald. Og jeg accepterede det egentlig, fordi som ny, så er det sådan, vilkårene er. Og så var jeg næstformand i noget, der hedder politisk, på det tidspunkt, der hedder politisk økonomisk udvalg. Hvor blandt andet noget så fantastisk som ligestilling lå under. Og jeg går for at være lidt en mand, siden jeg står på Christiansborg. Gør du det? Så nu er jeg så lige blevet gift med... Ja, du har lige det næste, skulle jeg sige. Med ligestillingsordføreren, ikke? Så det er sådan igen en ring, der bliver sluttet lidt, og lidt en sjov historie. Men altså, jeg bruger meget den første periode over til at lære, og der er både de skrevne regler på Christiansborg, men der er så sandelig også alle de uskrevne, som det og tager de lidt... Og de er næsten vigtige, ikke? Jo, og de er næsten også mere komplekse. Mm. Men allerede i anden periode bliver jeg jo så transportordfører, som jeg så stadigvæk er og har været siden. Og der begynder jeg ligesom at få sådan mit eget område at agere i, og begynder at have min egen forhandling og min egen forlig. Og der begynder det at blive rigtig spændende, faktisk. Men er det ikke det må være noget hestearbejde, alle de papirer, man skal sætte sig ind i, når der kommer de forskellige ting at se op. Hvordan overkommer man alle de her ting? Jeg går ud fra, at du har de fleste, der er valgt ind i Folketinget, har en sekretær til at lige sortere ud og sige, her highlighter vi lige lidt, og det er det, der er vigtigt, du lægger mærke til. Sådan ja, vi siger, der er lige kommet det der, ikke? Ja. Og så sorterer man selv i det. Men altså, det er jo derfor, der er nogen, der siger, læser du aldrig bøger? Så siger jeg, nej, det gør jeg ikke. Hmm. Fordi jeg læser så rigeligt på mit arbejde. Ja. Vi får jo mængder af information, og vi kan slet ikke nå at læse det hele. Så det har meget at gøre med lige at skrålæse noget af det, og så er der selvfølgelig ting, som er mere vigtige at sætte sig ind i end andre. Ja. Og som om du ikke havde tid til andet end politik, så fik du alligevel tid til andet end politik her for nylig. Du fortalte lige kort omkring det her. Du er blevet gift og skulle igennem en skilsmisse også fra din første kone, ikke? Og indimellem det, så fik du også tid... Det var nogen anden kone. Også din anden kone. Men du havde så også tid til lige at skrive en sang, som vi faktisk lige skal høre her, inden vi snakker videre. Den kommer nu. Jeg havde set dig så mange gange før, men jeg har aldrig tænkt på dig på denne måde. Men det smil du gav mig på denne sommerdag, det har jeg aldrig fået. Vi danser til et god musik i lysets blide skær. Og vi dansede alt for tæt, kunne slet ikke lade være. Jeg kunne mærke dit åndedrag, dit hjerte slå. Jeg kunne mærke hele verden gå i stå. Det skulle ikke have været hent, vi skulle begge have sagt nej. Vi skulle bare have vendt om sin vej. Nu er det ikke bare en drøm, men nu er det virkelighed. Nu er det alt for sent. Nu er det kærlighed. Vi skulle begge to igen med et par skilsmisser, og det er aldrig sjovt. Hverken for den ene eller den anden part, uanset om man så går eller bliver gået. Så der ligger en masse følelser i det, og da jeg så havde friet til Pia, og hun havde sagt ja, og vi skulle giftes,
så havde jeg meget inde i mig, som jeg tænkte, det skal jeg have skrevet ned i en sang. Og derfor handler sangen også meget om hele det forløb, der var, da vi mødte hinanden. Og sangen hedder, det skulle ikke have været hent. Fordi det skulle det jo egentlig slet ikke. Men nu skete det bare, og det er vi selvfølgelig rygende lykkelige for i dag. Ikke? Men selvfølgelig skulle det ikke det, fordi vi var begge to gift i forvejen. Men der kom en god historie ud af det alligevel, og som sagt, vi er selvfølgelig glade for hinanden. Og alle parter er kommet videre i det her. Ikke? Og man kan sige, at I har jo fælles interesser i politikken, må man sige. Hvordan er det at arbejde samme sted? Jeg går ikke ud fra, at I ser så meget til hinanden nødvendigvis i dagtimerne derover, fordi I har været jeres opgaver, I skal tage af og sådan ting. Men hvordan er det at arbejde samme sted? Kan man stadigvæk have noget at snakke om, når man så kommer hjem om aftenen? Ja, det kan vi jo sagtens, fordi vi arbejder med vidt forskellige områder. Pia arbejder meget med miljø, og hun er også europaordfører så i forhold til EU og ligestilling. Og jeg har mit færdsel inden for retsområdet, og så har jeg mit transportpolitik. Så det er meget sådan forskellige områder, og dog så er der alligevel ting, der er jo meget, der er styret af EU-politikken i det lovgivning, som jeg sidder og skal forholde mig til. Det kommer ned fra EU, som jeg så skal sådan set bare implementere i dansk lovgivning. Og det samme er der jo meget inden for transport og miljø, som hænger sammen. Så, men det er nok også meget arbejde, vi taler. Det må jeg sige, når vi er fri. Så, men nej, jeg synes, det er fint. Det går fint med at arbejde samme sted. Som sagt, vi har forskellige opgaver, og så sms'er vi lidt sammen, og så siger, hvordan ser din eftermiddag ud? Ikke? Jamen, jeg har lige en time der. Jamen, eller også så har jeg lige ellers har en time til, skal vi lige spise frokost sammen, så går vi i kantinen sammen. Men det er jo ikke altid, det kan lade sig gøre. Og nu kan vi jo snart gå i gang med at planlægge den kommende valgkamp sammen også jo. Formodentlig. Det må jo komme inden længe i hvert fald. Det, og vi er jo meget langt i det arbejde. Alt vores valgmateriale, det er stort set på plads. Alt hvad der hedder plakater, merchandise, der skal deles ud og så videre. Det har vi på plads. Så vi venter stort set kun på, at så det er klart, så skal der bestilles andre ting, reklamer og sådan noget, når vi kender datoen. Men vi er klar. Da jeg hørte Pia Kjærsgaard holde foredrag, der sluttede hun sit foredrag med at fortælle, at det var nok ikke så usandsynligt, som det havde været engang, at der ville komme en statsminister fra Dansk Folkeparti. Tror du, det er muligt her næste gang, eller skal vi vente nogle år endnu? Jeg tror ikke, det bliver næste gang. Men det er ligesom meget, fordi det er et fravalg fra vores side. Der er jo ingen tvivl om, at vi har en meget kompetent kandidat i Christian Thulen, og det tror jeg, der er mange af seerne, der også vil give mig ret i. Det kan vi se i målingerne. Christian gør det vanvittigt godt. Men jeg tror ikke, hans ambition her nu ligger i forhold til at hverken blive statsminister eller anden form for minister. Nu handler det meget om, fordi vi ved jo ikke, hvordan et valg kommer til at gå, men det ser flot ud i meningsmålingerne. Det er stadig kun meningsmålinger, men hvis vi får det her gode valg, som meget tyder på, så skal vi også være klar på, så får vi altså også en række nye, grønne, ivrige og arbejdsomme folk ind, ligesom jeg selv var for 10 år siden, som vi jo på en eller anden måde skal have hjulpet godt ind i det system derovre, inden at vi begynder at måske tænke i regeringen. Og det bliver jo godt for dig. Så har du en til ligesom at udføre alt det praktiske arbejde, ligesom du selv måtte gøre det i tidernes morgen. Det er jo ikke helt dårligt. Nej, man kan jo godt huske sin lærlingetid, ikke? Når man så selv blev svend, jamen, så gik det ud over lærlingen. Ikke? Så nej, vi skal være ordentlige, men det er da klart, at selvfølgelig betyder aktivitet noget, og den viden, du har tilegnet. Men det har jo også en forpligtelse til at lære meget af det fra mig, ikke? Over for de nye, der kommer ind. Ja. Så vi får hjulpet dem godt på vej, så de forhåbentlig også bliver hen ad vejen nogle gode og dygtige politikere. Det er det. Jamen tak, fordi du havde tid til at komme forbi og snakke. Så det var en fornøjelse. Det var det. Og held og lykke med valgkampen, der jo, kommer. Tak. Og dermed er vi nået frem til vejs ende i Welcome to My World i denne her uge. Jeg håber, I alle sammen kigger med igen i næste uge. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world.